Hej. I dag skal vi lave sådan en her. Det er sådan lidt sådan surf candy-agtig ting. Og vi skal bruge et nyt materiale, som jeg først lige er begyndt at bruge nu her for nylig. Og det er sindssygt fedt. Det hedder Crystal Flesh. Kommer i sådan nogle pakker, der ser sådan her ud. Det er monster fedt materiale. Det er sådan lidt en surf candy-agtig Tobias imitation, man kan lave i mange forskellige størrelser. Det er en fed flue. Du kan se hele videoen til den her. Og selvfølgelig som altid, så kan du købe materialesættet til den fulde færdige flue på nordicanglers.com. Nu skal vi sådan set bare til at binde en flue. Godt. Her har vi så fluen. Sådan en, det er sådan lidt ligesom en surf candy. Og den her skal vi bruge sådan nogle fly foils til at sætte ind på siden her. De er super fede og kommer til at se mega fedt ud. Det som er det springende punkt med sådan en flue her, og det som er det svære med den flue her, det er at få hovedet til at blive lige hele vejen rundt. Det er sådan set det eneste, der er svært med den flue her. Og derfor så bruger vi en bestemt UV-lim til det. Epoxy er faktisk måske endda nemmere at bruge, men er også mere, hvad skal man sige, mere giftigt. Godt. Vi tager en krog her. Og den krog, jeg har tænkt mig at bruge i dag, er en super fed krog. Den hedder Varivas 600 STV, og den har en mega skarp og vild spids, og er perfekt til sådan nogle baitfish her. I størrelse 6, 4 og 8 er dem, man bruger mest. Så bruger jeg en monofil tråd, for vi skal have lavet et hoved her i dag, som skal være pakket så godt ind i lim som muligt. Derfor så skal det her hoved være klart. Og derfor så bruger jeg en klar monofil bindetråd. Den er fra Vivus. Og er super god. Godt. Så er det næste, vi skal bruge, det er sådan set det her Crystal Flesh, som er et konge fedt produkt. Det er en blanding af en hel masse forskellige fibre. Og så er der blandet en lille smule Crystal Flesh ind i. Der er tre forskellige fibre her, hvilket giver det en helt speciel og unik struktur, som er mega fed til sådan nogle baitfish her. Det som er vigtigt med de her baitfish, det er, at man ikke får taget for meget materiale ad gangen. Fordi så kommer den simpelthen ikke til at ligne en fisk i vandet. Så det handler simpelthen om at tage den rette mængde her. Og der tager jeg noget hvid først. Som er en fed farve. Som er en god bund til de fleste baitfish. Det er klart, man kan selvfølgelig binde den her på mange forskellige måder. Nu tager vi lige først, og så vender vi lige krogen om her. Og så lægger vi lige det her. Sådan så det ligger rundt om krogen her. For vi kommer til at have... og så kommer det til at blive bundet på undersiden, for vi kommer til at have lak. Jeg slog bare ikke lak. Vi kommer til at have lim hele vejen hen i hele vejen hen af krogskaftet her. Så vi kan fint gøre det på den her måde. Og så kommer fluen bare til at have den rigtige tapering. Og selvfølgelig afhængig af hvor stor I vil have den og hvor lang I vil have den og sådan nogle ting skal I gøre det her. Men det passer sådan fint med en Tobias størrelse. Så tager jeg lige en anden halvdel her. Den samler jeg lige med noget mundvand, så har jeg den til, når jeg skal lave den engelske video. Og I ville jo selvfølgelig have den til, når I skulle lave video nummer 2. Så tager jeg noget Ripple Ice Fiber i den farve, der hedder Minnow Mix, som er en super fed farve. Og det her, det ser helt eventyrligt vildt ud i vandet. Et andet ting, som kunne være fed at bruge, hvis det var det, man havde lyst til, det var eventuelt noget putte noget Angel herind. Men jeg kan godt lide det her Ripple Ice Fiber her. Det ser vanvittigt vildt ud i vandet. Det skal selvfølgelig være cirka lige så langt som resten. Det binder en ovenpå. Bare et lille bund. Der er måske en 10-12 stråler af det eller sådan noget. Sådan der. Så klipper jeg det af. Igen, sørg for ikke at bruge for mange tørn med bindetråden, hver gang I binder noget ned her. Og sørg for, at I har en lille smule plads. Sørg for, at I har en lille smule plads heroppe, til når I skal klippe det sidste af. Og så tager jeg min Crystal Flesh her i en anden farve. Og den her farve kan jeg ikke huske, hvad hedder. Men det står i mønstervejledningen. Men det er en af de fedeste farver, jeg har set meget længe. Den er sådan en blanding af noget forskelligt blå og sådan grøn. Og jamen, den er bare vanvittigt fed. Det er ærgerligt, ikke? Hvorfor kan jeg ikke finde pakken? Nå, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det står i mønsterbeskrivelsen, så må I lige kigge ind på hjemmesiden, hvor I kan se materialesættet. Der står det ind. Det er en sindssygt fed farve. Prøv at se alle de forskellige sådan strukturer, der er i det her. Det kommer til at være så fedt i vandet, det her. Det fatter man ikke. Det er virkelig et sejt materiale til. Jamen både til baitfish og til, jamen for den til skyld også til gedefluer og sådan nogle ting. Og hvis man kigger her, så kan I godt se, det er så et stort bund, man får. Der er altså virkelig meget i pakken her.
Så på alle mulige måder bare et virkelig fremragende produkt, som jeg ikke kan, jeg skal ikke rose nok, og det vil jeg anbefale jer alle sammen at tage og tage til jer, i hvert fald tage at prøve. Det er sindssygt fedt. Det tager jeg så og binder ned her, så det bliver en lille smule længere end den hvide og end min Rebel Eyes. Sådan der. Så har jeg sådan en semi-transparent flue her. Og grunden til, at vi ikke bruger noget belastning eller noget som helst, det er, at limen den vejer en del i sig selv, så den skal nok få fluen til at komme lidt ned. Og så igen, så tager jeg lige den anden del og lægger over til siden, fordi så har jeg den til senere. Så binder jeg det her ned. Sådan. Og så skal jeg til at have bundet mine flyfoils ind på siden her. De kommer i tre forskellige. De kommer i en silver side, og i en bay anchovy, og i en sand eel. Jeg ved ikke, om man kan se dem her. Og det er simpelthen sådan forskellige udformninger, de har. Og så selvfølgelig en masse forskellige størrelser. Det her, det er en small. Og det er nok den, der passer sig bedst til de danske forhold. Så sidder der simpelthen sådan to, og de klistrer. Så de har sådan en lille dims herude i spidsen, man kan binde den ind på. Så binder jeg lige den ene ind på den ene side, og så skal jeg have bundet den anden ind. Og der er det selvfølgelig vigtigt, at man gør det her rigtigt. Så jeg binder den ind heroppe i spidsen, og så tjekker jeg lige, hvor langt den kommer tilbage. Sådan der. Så klister den sådan set af sig selv fast til vingen. Jeg skal nok lige vise det på den anden side, den I er ved at binde der. Eller ikke ved at binde, den side som I kan se. Skal man lige holde øje med, okay, bande ind dertil. Det giver en mega mega fed effekt på fluerne, det her. Med de her sider her. Kommer faktisk, der findes faktisk en hel del forskellige af de her. Det gør det også lidt nemmere i forhold til at få limen. Så nu skal jeg lige se, at de sidder rigtigt over for hinanden. Yes, de sidder rigtigt over for hinanden. Der. I kan se heroppe fra. I kan se, hvordan de sidder rigtigt over for hinanden. Så skal jeg lige have lavet min whip finish. Og så er resten af den flue her sådan set bare lim. Og det er nu, det bliver svært. Og jeg skal være ærlig og indrømme, at det her er faktisk en af de fluer, jeg har måttet øve mig flest gange til nogensinde for at kunne lave videoen. Jeg har lavet en hel... Jeg har en hel, ikke en hel skuffe, men jeg har i hvert fald nogle stykker herovre, som I kan godt se, de er blevet noget bumlet af den her. Den har jeg ikke engang givet et forsæt med, efter jeg var kommet hertil. Det kræver altså noget tid at få de her til at se helt, helt rigtigt ud. Og det er sgu ikke noget, man bare sådan lige gør. Til gengæld så er det nogle sindssygt fede fluer. Altså hertil er det jo sådan set ikke noget problem. Og det man kunne gøre, hvis ikke man gider alt det bøvl her, det er, at man kunne hurtigt lige mosle sådan et... sådan et flyman-hoved indover, så har man sådan set en rigtig, rigtig fed flue, så skal den bare lige have lidt belastning og lidt krop og sådan noget. Den variant kunne man godt lave det her. Men den rigtig fede måde at gøre det på, det er altså med det her. Jeg bruger Loons UV-lim i den, der hedder tynd. De har en tyk og en tynd, og så har de en helt vanvittig tynd. Og den helt vanvittige tynd, den kan ikke bruges til det her. Den tykke har jeg prøvet med, men den tykke er faktisk så tyk, at den ikke, hvad skal man sige, kommer ikke hurtigt nok, lægger sig ikke hurtigt nok rundt. Og det betyder, at det faktisk bliver sværere, selvom man skulle tro, det var nemmere at modellere med den tykke, så bliver det faktisk... Nu skal jeg lige være sikker på, at det her det ligger rigtigt til at starte med, fordi ellers så... Og så holder jeg... I kan også se, jeg holder godt fat i det hele, sådan så den her den bliver så tynd som muligt til at starte med. Fordi det gør det meget nemmere at skabe resten af hovedet. Så bruger jeg kun en lille smule af den. Som sagt, det her det er den tynde. Jeg brugte meget lidt, og det jeg sådan set gør her i starten, det er sådan set bare for at få formet hovedet. Så er min UV lige lygte. Og så får jeg lige det sat på, sådan så at nu sidder der. Og så bliver det siddende rigtigt. Sådan der. Det er delt med vigtigt. Altså det her forarbejde her, det er alfa og omega for, hvordan og hvorledes resultatet bliver den her. Så
Så tager jeg her, og så holder jeg lige på den, fordi den var på vej til at blive en lille smule skæv her. Så derfor så holder jeg lige på de her to, og så giver jeg den kun lige lim på den forreste del af hovedet nu her. For at sikre mig, at de her de ligger rigtigt. For at tvinge dem på plads. Så jeg bruger meget lidt lim her i starten. Til at sikre mig, at mit hoved bliver sådan, som det skal være. Det ser rigtig godt ud. Og så kan jeg stille og roligt begynde at bygge op nu. Får den først lige lidt her under, på undersiden, som trækker ind og sørger for at fylde op ind i. Sådan der. Sådan, så der ikke er noget luft, så lader det lige synke ned i. Sådan, så der ikke er noget luft indeni, så den bliver tilpas tung og kommer til at veje lidt. Sådan. Den her, det tror jeg sgu næsten bliver den bedste, jeg nogensinde har lavet af dem. Ja, jeg kan godt se, den er lidt bøvlet og sådan her helt skarp, den her, fordi den skinner så meget, som den gør. Men altså, når det her det bliver færdigt, så bliver det sindssygt fedt. Og så skal jeg sådan set bare have til at have formet resten af hovedet nu. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er faktisk ved at lægge... Da det her er relativt tyndt, så lægger jeg sådan et rimelig godt lag på nu. Det gør jeg faktisk hele vejen rundt her. Og så drejer jeg det. Mens jeg drejer, så får jeg lige minkeleder det lidt rundt. Og så drejer jeg mit stik rundt her, og der er det ret rart at have et stik, der roterer. Og så på et eller andet tidspunkt, når jeg synes, det her det ser ud til... Hvis man er måske kommet til at putte lidt for meget på, så kan man gøre det. Mens man drejer her, at man tager... Har jeg ikke en eller anden dims, jeg kan bruge til det? Det plejer jeg altid lige at have et eller andet liggende. En eller anden gammel et eller andet. Oh, der jo. Den her. Jeg har lige lidt for meget på, så jeg havde lige sådan en gammel en liggende her, som ikke rigtig bliver brugt til noget. Så tager jeg den, og så bruger jeg den, så lægger vi lige den væk. Og fik jeg lidt af limen af. Og så kigger jeg ud fra... Jeg kigger ud fra enden af ind, for at sikre mig, at den her den er nogenlunde jævn. Inden jeg så begynder at lyse næste gang, og det er den faktisk nu, og så lyser vi lige her. Har den fået andet lag nu? Godt. Som I godt kan se, så har jeg fået lim ret langt hen på den her. Altså faktisk hele vejen hen til enden af de her, den skal faktisk have mere, den skal have hele vejen ud på den her. Den også lige lidt på den anden side, så det kan trænge godt ind samtidig. Kig ud fra enden. Han ser nu en lille smule, den skal have lidt der. Og lidt der. Drej rundt. Kigger, er den jævn? Ja, den er faktisk ret jævn, den her. Det ser godt ud det her. Det ser rigtig godt ud. Jeg er virkelig godt tilfreds med det her. Det er noget af det bedste, jeg har lavet indtil videre, det her. Det er også nummer 5 eller 6, jeg har lavet i streg, så nu burde det begynde at køre. Lyser lige ind i den også. Her fra bagsiden. Sådan der. Og så kan vi sådan set begynde at bygge en lille smule op, hvis vi vil have den lidt højere. Hvilket jeg måske godt kunne tænke mig at have den lidt, få lidt mere hoved på den her. Der skal man bare passe på jo. Igen sørg for, at det bliver jævnt. Virkelig godt at rotere sådan her rundt. Hold øje med det. Jeg vil også have lidt mere hernede også. Det var igen lidt for meget det der. Man burde have en eller anden, nogle tændstikker eller sådan noget liggende til lige at kunne tage det der ekstra noget. Nogle tændstikker eller et eller andet. Mens man sørger for at rotere, så er der ikke noget problem. Nu er der nogen, der banker på. Er det dig, Stefan?
Nu må lige, jeg er lige ved at være færdig med en video. Jeg er ved at rotere noget sekundlig, noget UV-lim. Ja, i orden. Sådan der, det ser faktisk godt ud, det der. Det går faktisk med den mængde lim her. Jeg vil faktisk gerne lige have roteret det bare en lille smule længere frem. Del af lim her, bare en lille smule længere frem. Sådan der, lad os lige se. Det er sgu perfekt, det der. Det er perfekt. Sådan der. Nu får den en tur med UV-lygten igen. Sådan der. Bum! Og så er den her flue faktisk færdig. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvordan den ser ud forfra. Og vi håber, den ser så godt ud, som vi regnede med. I ser det? Den er faktisk praktisk taget. Helt ens. Og det man så kan gøre, det er, man kan sige, hvis man synes det her, det er en, hvis man synes det her er en smule for langt, så kan man jo altid lige trimme den, og det gør man bagfra. Og det gør man ved at klippe sådan skrå på. Sådan her. Sådan så man ikke bare klipper lige over, men man trimmer den lidt, ligesom man vil. Jeg forestiller mig også frisører gør sådan noget her. At de skal klippe spidser eller et eller andet, hvad ved jeg. Det lyder i hvert fald, det tror jeg i hvert fald lige gør, jeg ved det ikke. Ikke forsøge uddannet. Bum! Et stykke surf candy med det nye Crystal Flesh og nogle super super fede Flyfalls sider. Pisse fed flue. Den glæder mig virkelig virkelig meget. Perfekt til makrel og havbar, som der jo er mega mega gang i lige nu. Men helt sikkert også til havet sådan helt generelt. Og så i det her Crystal Flesh kommer i nogle monster vilde farver. Så fed flue. Ja. Husk at abonnere på kanalen og find materialet sætter til den inde på Nordic Anglers. Tak fordi I kiggede med. Knæk og bræk derude.